Det er mandag den tredje dag. Ja, det er Mandag. den. Mandag morgen. Det er sådan, Træthed. ja, Ja. det beskriver det godt. Ja, der er ikke så meget energi i dag. Sneen er ved at smelte, og det er sådan lidt trist. Men det gode er, at mig og min kontaktgruppe, vi skal til julefrokost i aften. Det er hyggeligt. Ja. Det er noget af det gode ved juleferien. Eller julen i det hele taget. Det er rigtigt nok. Flæskesteg og brun sovs og Risalamande. risalamande. Alt det gode julemad, man kan spise. Pakkelej. Pakkelej. Det her med. Jeg skal til julefrokost på næste tirsdag, så det bliver også meget spændende. Ja. Træthed. Træthed. Det er vist det, man kalder det. En ny uge skal tage i gang. Og det er skide koldt udenfor. Iskoldt. Iskoldt. Husk vanter. Og hue. Og halsterklæde. Og jakke. Det er også det. Ja, det er en lille detalje selvfølgelig. Ja. Altså. Jeg kan godt overveje at gå op og sove. Ja. Skal vi sige det? Ja. Jamen så godnat. Og Godnat. glædelig 3. december, ikke? Vi ses. Hej.